Op til valget har vi lobbyister kæmpet hårdt for at få vores arbejde anerkendt og frem i lyset. Resultatet lyder nu, at 11 ud af 13 af de nyvalgte danske parlamentarikere går ind for et obligatorisk lobbyregister. Det betragter vi som en sejr og et stort selvtillidsboost i kampen for mere anerkendelse og gennemsigtighed i EU. Men det er ikke slut endnu. Der skal handling bag politikernes ord. Selvom vi nu tager en velfortjent ferie, vil vi stadig holde øje med politikerne i Bruxelles for at sikre os, at de holder deres løfte. I ser os måske ikke her under palmerne, men husk på, at vi arbejder i det skjulte.